Ciao, ma se lì viene a bolla e cai, ma cosa che di bare di alle se la le bolla e cai. Jeg kan godt være lidt mærkelig, når jeg finder mig fra, men det har jeg faktisk ikke. Jamie Oliver, der er i gang. Er det Jamie Oliver igen? Ja. Ej, jeg laver altså også med nogle gange, skat. Det gør du, det er ikke mig, der siger det, skat. Nej. Men boller i kaj, det er altid Thomas. Det er han altså bedst til. Så er det. Du laver dem først, og så kommer det ned i kajen bagefter. Pas lige på kajen. Først skal lige få det der ned i kajen. Jeg elsker boller i kaj. Nej. Hvad er det, der skrækker, når Kajla graver? Nå. Det er jo bare fordi, hun vil ind. Du kan bare lukke hende ind, skat. Jeg kan ikke. Kan du ikke? Sofia, du elsker den skyder. Ved du hvad, I skal altså i bad om lidt. I skal have et aftenbad, ikke? Når vi har spist. Så skal jeg altså lige lukke Carla ind. Carla! Nå, Carla. Og alt vores fine julepynt. Det er altså så hyggeligt, når det er jul og den postkasse. Og der står den 24. december. Hov, hvad laver du, Sofie? Cirka 10 minutter, så er det færdigt. Ej, jeg glæder mig. Jeg elsker boller i kaj. Går du ikke, Malle? Carla. Det må ikke slikke dig i mund, skat. Det må ikke slikke dig i mund, skat. Jeg skal tænke på, at den har bakterier inde i sin mund. Ja, hun er sød, hende Carla, men hun skal ikke slikke dig i munden, hvad? Hun gør dig ikke. Sofia, jeg er ved at optage, at du skyder. Ja. Kan du selv trække den op nu? Jeg kan godt. Må jeg prøve? Nej, det er Nå, Malle, du skal snart i bad. Hvorfor er du så rød om munden, Amalie? Må jeg lige se dig? Hvorfor er du så rød om munden? Det ved du måske ikke. Jeg kigger. Det ligner læbestift, der er lidt af smurt ud i hovedet på dig. Kan du ikke se, at du er rød om munden? Det er jeg her. Nej. Nej, men Amalie er alle rød om munden. Jeg ved ikke, hvordan. Hvordan er du blevet det, Malle? Jo, her. Det er ikke godt. Men nu skal I bad, når vi har spist boller i kaj, ikke? Hvad gør det her? Der. Nej, den her. Ej, hvad I skøre. Er nogle skøre? Skøre. Skal jeg passe lige på med spejl, ikke? For min skat, pas lige på. Jeg tror ikke, det sidder så godt fast. Ja? Ikke lige rive sådan i spejlet, Malle. Men det er jo det, Sofia, hun gør. Sofia, pas på, ikke? At Maja falder ned over dig. Nå, nu kommer Carla ved lege med dig. Carla. Pas på, når du hopper, skat. Sofia kom til at hoppe på Carlas ben forleden. Det var ikke så godt. Og nu pæv lidt, og så var der ikke mere. Hvad sker der? Hun skal nok komme, Carla. Hvis du kommer op i tæppet, så kommer hun. Hun er simpelthen så legesyg. Og hun er også specielt, at hun er lege nu. Så læg dig på tæppet, skal jeg da kravle rundt, så kommer hun og tager dine fødder. Nu kommer hun. Du ved det. Hun skal nok komme og tage jer. Carla. Hun skal nok komme, Malle. Og Malle, vi skal også pakke skoletasken, ikke? Det er jo mandag i morgen. Så kalder skolen igen. Ikke? Ja. Ej.
De har meget glæde hunden. Og Carla, hun ved simpelthen, når de vil lege. Jeg venter bare på, at de kommer igen. Det er ikke fordi, jeg sidder og tager dig. Og lidt. Nå, skal jeg ikke dække bord, skal jeg? Eller vil du hælde op derude, eller skal jeg dække på? Jeg dækker på. Amalie, Sofia, jeg slukker videoen. Okay, men jeg skal altså dække bord. Jeg skal dække bord. Vi skal have boller i kaj. Og det smager så godt. Ikke? Så jeg slukker videoen nu. Okay, sidste gang, Malle. Sidste gang, Malle. Kommer de ikke. Og så slukker vi om lidt, ikke? Nu er vi færdige. Så slukker jeg. Hej, hej. Hej, hej.